man er enormt godt klædt på til at tage det, måske ikke direkte ud af skolen, men, men tæt på direkte ud af det her, og så, og så anvende det i steps. Så det kan godt være, at man ikke har, kan man sige, endnu opbygget en kæmpe stor erfaring, men, men jeg synes virkelig, at man har fået et, ja, et boost i at, at sige, hvordan angriber jeg de her forskellige problematikker, som man førhen i tiden for det første ikke ville, ville være i stand til at angribe, og man, altså, man heller ikke ville få tilbudt, fordi at, at, at det, man ville ikke selv have opsøgt dem.